sammen. Og i dag der holder vi sådan lidt spastisk, men det er fordi, at vi skal lave en challenge, vi selv har fundet på, som hedder The Bathing Challenge, som er en svømme-challenge, ikke? Men det er fordi, at Savannah, hende her, hun har en pool, og den er ikke sådan helt vildt varm endnu, så vi har tænkt os at lave en challenge, men man skal hoppe i vandet selvfølgelig med badetøj på, og så sådan, hvem der kan være længst ned, sådan, ligesom man skal være der i 5 sekunder. Og taberen skal så svømme 3 runder frem og tilbage i swimmingpoolen uden at gå op. Jeg kan gøre det, fordi det er pænt koldt, Sarah. Så vi vil egentlig bare gå i gang. Her er vi så udenfor, og poolen den er hernede, hvis I kan se den. Og det er Masaba. Hej Masaba! Og vi skal så i gang med det nu, og Sarah hun er den første, der skal hoppe i. Så nej, jeg skal ja, du skal. Så hvordan er hun derovre? Så vi vil egentlig bare gå i gang. Ja, det er virkelig koldt. Jeg står lige hvor ondt hun var. Jeg går lige over og se, om du stadig filmer. Jeg gør det bare. Jeg har mod. 3. Jeg kan en vægt, hvor der står 3, 2, 1. Jeg vandt. Sarah hun vandt, og jeg har tabt det. Hvor koldt. Rigtig. Tabte jeg så lige den der tag her, så jeg skal svømme 1 runde her. Og det er så 2 runder. Nej, jeg svømmer 1. 2, Filippa. Ej, mit håndklæde! Skal jeg stoppe den? Ja. Stop. Hej alle sammen. Lige nu jeg sådan lidt spastisk. Men nu har vi tænkt os at lave sådan lidt en badevideo, hvor vi sådan laver nogle challenges med det. For eksempel, altså det her det er sådan lidt ekstra, plus ekstra et eller andet, ikke? Hvor at vi sådan giver sådan noget, hvor vi skal prøve at svømme 5 runder. Og så skal vi se i vinderne af den, og så 3 runder, og sådan, ikke? Så ja. Nej, det er Og vi tager sådan oppefra, så vi starter med 5 runder, så vi kan svømme 5 runder. Og det er rigtig meget, så vi skal lige prøve at se, om vi kan. Og nu har jeg tænkt mig at stille kameraet herover, så vi kan så filme. Hvordan går det, Sarah? Det er godt. Og koldt. Svømmer I ikke? Det er dejligt, det her, hva'? Nej, så er det her. Jeg lægger bare sådan en krumpe sammen. Jamen, så er det den, jeg tænker på at kigge. Hvad er der med den? Den giver varme. Gør den varme? Jeg kommer ned i vandet på det. Er det varmt, Sarah? Ja. Super varmt. Jeg synes, det er ret varmt. Ja. Jeg tror, jeg ikke sprøjter for meget på kameraet. Jeg håber herfra. Nej, hvis I ikke har set det. 4, nå jo, undskyld. Faktisk færdig, og så svømmer lige ned til den. Jeg svømmer lige ned der. Det er mig, ikke? Så har hun svømmet 5. Ej, du ved, den vælter hele tiden, når man sætter sig. Sådan der. Er det? Det er svært for dig. Ja, det er svært for dig. Men jeg har gået. Ej, Sarah! Bitch!
5. Det er, hun er færdig nu. Nå. Nej, du er færdig, når du sidder tilbage. Nej. Jo, eller så. Nej, 6. 1, 2. Du skal ikke sammen 6. 1, 2, 3, 4, 5. Og så har hun så på 6. Så er det Philippe her. Vi har 3, 2, 1. Okay. Tak fordi I så med alle sammen. Vi ses i vores næste video. Ja, hej. Jeg skal have håndklæde på nu, så hej.